Mange tak, fordi du har valgt at købe en Carvac 5000 støvsuger. Jeg vil lige vise dig, hvordan du kommer bedst muligt i gang med den, så se med her. Pak din støvsuger ud af kassen og sørg for, at der er både opladerledning og de medfølgende mundstykker. Hele støvsugeren kontrolleres fra den eneste knap, som støvsugeren har. For at tænde støvsugeren skal du holde knappen inde i cirka 2 sekunder. Støvsugeren har 2 funktioner i sugestyrke. Den vil automatisk starte på den laveste, når du tænder den. For at komme til den højeste sugestyrke, skal du trykke 1 gang hurtigt på knappen i midten. Når støvbeholderen er fyldt, kan du trykke på de 2 knapper på siden af støvsugeren for at hive selve støvbeholderen af støvsugeren. Du kan også hive HEPA-filteret ud af støvsugeren. Husk, hvis dit HEPA-filter er ved at være godt brugt, så kan det være en god idé at udskifte. Det kan købes på vores hjemmeside. Der medfølger også 2 smarte mundstykker til støvsugeren. Den ene kan med fordel bruges imellem sæderne på din bil eller din sofa, hvor den anden har en lille børste, som kan bruges til at fjerne støv fra overflader. På et tidspunkt vil du skulle oplade din støvsuger. Der skal du blot indsætte det medfølgende USB-stik i en USB-oplader strømforsyning og tilslutte USB-C-stikket til støvsugeren i støvsugerens håndtag. Det var alt for nu. Hvis du har andre spørgsmål, kan du altid kontakte vores kundeservice. Husk, at vi har masser af fede produkter på lager til din bil. Gå ind på shop.ihero.dk og se vores store udvalg.